Jeg ved sgu godt, at jeg kunne godt mærke, at jeg synes, det satte sig i hullerne på mig. Jeg synes selv, at jeg var stor af det og sådan noget. At jeg blev stor. Men vi har aldrig nogensinde kunne udnytte alt det. Jeg tror, det er lige så meget det. Når du træner meget, så kommer jeg automatisk til at spise meget mere. Ja. Og jeg tror mere, det er det, der giver det. Hvis vi er helt ærlige. Du er ikke protein på det, nej, det tror jeg heller ikke. Men der er helt mange forskellige meninger på det. Men det er Højlands weight gainer. Ja. Det er noget, der er gang i. Det virker bare umuligt. Men jeg siger, at der er mange forskellige meninger om det der. Har du set Pollen? Hvis du virkelig træner meget, så tror jeg godt, du bliver det gælder. Men det der, som man træner... Men det siger du for at træne lige så meget, du gør som Mark. Eller så får man skid. Thomas. Hele tiden. Det er også fordi, du træner den selv. Ja, nemlig. Der tror jeg, man kan finde ud af det. Men ellers er det bare normalt kost. Det er svært. Men der er så mange forskellige meninger om det der. Det der, jeg ved væggener. Hvad den kører på, altså... Weight. Det ligger lidt i navnet. Jeg kan få noget, der er meget bedre her sæson. Jamen du ved... Du skal bare selv ned og købe kanyler. Du kører... Jeg kan helt ærligt skaffe dig en kur for 400 kroner. Du kører kanyler. Ligner en, der kører kanyler, eller? Nej, det tænker jeg. Du ved, jeg har kørt ikke ind og brugt Thomas. Du kan få noget, der hedder Klimbuterol, godt. Det er noget, der cutter dig. Så er du klar til sommer. Så har du skal jeg tage den der rustne sav? Jeg kører bare det Thomas, han har sagt til mig. Skal jeg tage den rustne sav derovre, lige skal jeg midt over? Skal vi spille noget Counter-Strike, inden vi skal i seng? Nå, du tør måske ikke. Skal vi spille noget Camp Highlight? Skal vi spille noget Camp Highlight? Jeg skal godt give dig det der Klimbuterol. Jeg tror ikke, vi prøver at være. Jeg tror ikke,